Boom! Jakker. Okay, Jonas, er du klar? Vi skal på 5 sekunder, og du har 10 sekunder skæg, mens du er derinde, og hvis det ikke kører, så er det din egen skyld. Så bliver du ikke berømt. Ja. Godt. Det ser ud som om du er klar. For den her sommer, den var fugtigere end ventet. Så vores hus har fået fugt i fundamentet. Min kælder, den er våd, og derfor skal der lægges dræn. Der er ikke den ting, jeg ikke vil gøre, bare hjælp for fan. Yeah! Yeah. Oh yeah! Oh yeah. Yeah. Godmorgen, Gække. Jeg har nogle ting, jeg lige vil fortælle. Så før i tiden var vi småbørn, som I ikke ville kende. Nu er vi på gym. Livet er ikke sort og hvidt mere. Vi er blevet voksne. Der er ikke de ting, der får beskidt mere. Vi stiller gerne op og stripper i din fredagsbar. Og hvis du står og brænder ind med hårde hvidevarer, vi tænker sikkert, hvem er vi og hvad vi pynser på. Men hvis du gik i vejen, Grik, så skulle der pynser på! De her træer, de bliver vildere end ventet. Nu hvor I har fået putter ind for Grænsted. Vi skal gøre, hvad vi kan for at gøre det godt. Det første E skal nok få scoret tom. Og hvis I vil det, kunne vi hiphop-dans på torden. Og score alle damerne på 14. Vi skal bruge nogle grund, for de skal alle lægges ned. Der er ikke en ting, vi ikke vil gøre, vi er første E. Vi er ikke for fint til noget, bare sig hvad I vil have nu. Der er intet der for plat, trommer, vi har skiftet smag nu. Vil I have næste show i Netto, det kan vi levere. Eller I kunne bruge Emils ansigt til at sælge voksenblæer. Modgiften mod HTX og erhvervsskolen. Bare de var kloge nok, så havde de nok valgt GG. Og hvis I ikke lige orker børn, slikker flag, så ring til os, så skal vi køre jeres børnefødselsdag. De her træer, de bliver vildere end ventet. Nu hvor I har fået putter ind for Grænsted. Vi skal gøre, hvad vi kan for at gøre det godt. Det første E skal nok få scoret tom. Og hvis I vil det, kunne vi hiphop-dans på torden. Og score alle damerne på 14. Vi skal bruge nogle grund, for de skal alle lægges ned. Der er ikke en ting, vi ikke vil gøre, vi er første E. Vi har et problem, vi har 3 år endnu. Fuck! Men GG er jo så fucking hot. Yes! Så lad være med at være så knotten tør. Yep! Dem der ikke elsker gym er jo seriøst. Fucked up! GG, det er mega nice, kan jeg fortælle jer. Og derfor har vi skrevet dette. Og vi kan ikke gøre for det hele af noget lort. Men jeg kender en, der hedder Jonas, og han synger det nu. De her træer, de bliver vildere end ventet. Nu hvor I har fået putter ind for Grænsted. Vi skal gøre, hvad vi kan for at gøre det godt. Det første E skal nok få scoret tom. Og hvis I vil det, kunne vi hiphop-dans på torden. Og score alle damerne på 14. Vi skal bruge nogle grund, for de skal alle lægges ned. Der er ikke en ting, vi ikke vil gøre, vi er første E. Den her sommer, den var fugtigere end ventet. Så vores hus har fået fugt i fundamentet. Min kælder, den er våd, og derfor skal der lægges dræn. Der er ikke den ting, jeg ikke vil gøre, bare hjælp for fan. Og hvis du vil det, kunne jeg stå lidt i dit center og reklamere for en OBH-blender. Jeg skal bruge nogen gryn, for der skal lægges dræn. Der er ikke den ting, jeg ikke vil gøre, hjælp mig ud.